Alex, velkommen tilbage til Mimers Clan Fullcraft 3 server. Hvordan går det der, Atlas Wannabe nummer 1? Har du det godt? Har du fået lavet nogle hårboller? Lad os lige tage den der på igen, fordi den er weird. Og min nye hat, jeg har... tak. Jeg har lavet en vacuum chest hat, der står og samler dem op. Og Atlas har hostet en del hårboller op efterhånden, så... det er godt, ven, Atlas Wannabe nummer 1. Jeg har rykket ud herfra. I kan se, det her, det var vores første lille starthul, vi lavede, da vi startede herinde. Herhen for enden. Og jeg har taget alle maskinerne herfra, stort set. Det er mit netværk. Jeg ved faktisk ikke, om jeg må flytte det her. Om det ødelægger mit netværk. Så forløbet, så hænger det bare her. Og jeg rører ikke ved det. Det gør ikke noget. Og se, hvordan det går hernede. Det går 131.000 kartofler og 14.000 næsten diamanter. Så den her, den laver strøm. Den laver ikke så meget, 700, men det går nok. Det er godt input at have. Men over i min anden base her, hvis vi tager over til den nye base, her har jeg været lidt i gang. Jeg har streamet et par gange herindefra, og husk, at hvis I vil være med til at se det, så skal I følge mig over på Twitch. Der er link nede i beskrivelsen. Så sidste gang, der lavede vi det her rum her. Siden da har jeg så tilføjet ham her, gutten her. Og det han gør, det er, at han tager også kartoflerne hernede fra, og så laver han dem om til emeralds, ligesom ham her gør. Men så i stedet for at lave dem om til diamanter, så beholder vi de der emeralds her, så de ryger herinde i. Så her har vi over 2.000 emeralds. Så, og de her, de står bare og tykker afsted. Og så de her to, altså den ekstra, de her pneumatic dynamo, som jeg tog over fra den gamle base af, der har jeg sat den ekstra op, og så har jeg opgraderet dem med de her augments. Så jeg har tre af de her, der giver, at vi laver mere strøm, og så den der gør, at de tager imod diamanter. Så vi har to af dem, de laver hver 960. Det vil sige, at vi får næsten 2.000 RFPTEC bare for det her rum her. Og det skal vi jo bruge, fordi den her, jeg bruger her, Wireless Crafting Grid, der har jeg jo lavet den her, der gør, at jeg kan bruge den infinitely. Altså rangen på den her nede, Infinite Wire Transmitter. Den koster 1.000 RFPTEC, så hvis vi kigger herinde, så kan vi se, at jeg bruger 1.062 RFPTEC på at have den her. Men det betyder også, at ligegyldigt hvor jeg er henne, om jeg er her eller i Nether, eller i en anden base, eller i andet, eller hvor som helst, så har jeg adgang til hele mit system her. Så det er super fedt. Jeg har udvidet en lille smule, jeg har forlænget den her gang lidt, og så har jeg gravet de her rum her ud. Rummene de er 9x9. Jeg har brugt de her inverted lights fra Ender.io, de kræver ikke noget strøm. Og dem har jeg så brugt, den der har vi faktisk ikke brug for. Ups, vi skulle ikke have ødelagt den der. Så lad os lige tage en smooth stone, den har vi der. Og så lad os lige reparere det. Så det har jeg sat op rundt omkring det her lys. Jeg har ændret gulvet til det her basalt med zigzag mønster på. Så jeg prøvet at sætte nogle stone bricks op her langs kanten, men jeg er ikke helt tilfreds. Jeg tror, jeg skal lave det her om. Og igen, vi har nogle stairs heroppe i kanten og nogle lys og sådan noget. Så først, jeg har lavet, vi kan lige tage det her af, der er nyt. Så kan I se, at nu er vi meget langsommere, når jeg går her. Det her, det er almindelig walk speed, og det her, det er sprint. Så har jeg lavet de her bukser her, Dark Leggings for Ender.io, og dem har jeg puttet 4 strøm upgrades, så de holder 1.000.000 RF, og så har jeg puttet 3 speed upgrades på, så når jeg har dem på, så kan jeg løbe meget hurtigere, som I kan se her. Men det fede, det er, at den ændrer ikke min field of view, ligesom for eksempel den her chicken her. Hvis vi prøver at tage den her chicken, ham her. Når vi har ham i vores inventory, så kan I se, så ændrer den vores field of view. Det kan jeg virkelig ikke lide, men til gengæld er vi godt nok super hurtigt lige nu. Hold da op. Okay, nej, vi skal have den her væk. Væk med den. Puha. Det der FOV-ændring der, altså hvor det ser ud som om, at du har et bredere field of view. Hvis I kigger her, så tingene der er i siden af skærmen, det bliver ligesom forvrænget. Jeg kan virkelig ikke lide det. Så den kan jeg ikke lide at bruge. Men de her bukser, de gør det samme, men de giver ikke den ændring. Så det kan jeg rigtig godt lide. Så har jeg lavet en hat her, som jeg har puttet nogle... helt øverst kan I se, der er opgraderet det med Protection, Respiration, Aqua Affinity og Unbreaking. Og så har jeg puttet igen, så de har 1.000.000 RF. Og så er den Night Vision. Så når jeg trykker på min Night Vision knap her, så oppe i højre hjørne dukker der et lille øje op. Lige om lidt. Nogle gange så hænger den lidt, når jeg gør det. Kom nu. Nu prøver vi igen. Kan vi få noget Night Vision, please? Lad os prøve at gå ned i kælderen. Det er nemmere at se dernede. Nå, jeg har den ikke på. Død. Sådan, se, så kom øjet op i hjørnet der. Det er nemmere at se nede i kælderen her. Så hvis vi prøver at se her, nu kan I se det her, det er med night vision, og når jeg slår den fra, så ser det sådan her ud. Så det er godt, når man caver og sådan noget. Vi skal nok kigge på den der lige om lidt.
Ellers så har jeg ikke, der er ikke rigtig ændret noget. Herinde der kører jeg i øjeblikket de der Bliss, som vi får Bliss Powder. Og herover der har vi de samme to, som vi har haft hele tiden, hvor vi får Ender Pearls og Blaze Rods. Så der er ikke ændret noget hernede ud over den der, men den kigger vi på lige om lidt. Lad os se, der er noget mere af det her Vacuum Chest her. Nice. De her Grains of Infinity. Vi smider bare alt det her ind i ME-systemet. Eller, det er Refined Storage, men jeg kalder det bare et ME-system. I ved nok, hvad jeg mener. Så herinde har jeg sat Storage Crates op med en Draw Controller. Og den har en højere prioritet end mit ME-system. Så hvis jeg putter noget ind i systemet her, der kan passe i en af de her skuffer. Hvis jeg putter det ind i mit wireless crafting grid her, for eksempel, så herovre, der har jeg lige nu et problem med, at de her, for eksempel de her saplings her, og leaves, og det, vi skal have lavet det her system om. Så vi har også en masse sticks og sådan noget. Det kan jeg bare smide direkte ind i mit ME-system her, sådan. Og boop. Og så ryger det ikke ind i, ind i de der harddiske, vi har, men det ryger ind i skufferne herover. Lige før der havde vi 800 eller andet saplings. Nu har vi over 1000, kan I se det? Så det ryger derind i stedet for, at det ryger ind i harddiskene, som jeg har sat op herinde. Og der har vi kun 8000 items lige nu herinde i. Resten, det ligger på de skuffer, der er derovre. Så det er rigtig, rigtig fedt. Og så har jeg i dem alle sammen, der har jeg givet dem en storage upgrade, så der kan være 32 gange, hvor meget der nu kan være, 2048 i de fleste af de her. Og så en void upgrade, det er meget vigtigt, sådan så når den bliver fyldt op, så smider den bare resten væk, i stedet for at den låser hele systemet. Så det er rigtig fedt. Herovre på den her væg har vi de her compacting drawers, hvor jeg har puttet alle mine alloys, mine metaller ind i, diamanter, emeralds, quartz, redstone, glowstone, lapis, clay osv. osv. Sådan så jeg på et tidspunkt, hvis jeg skal bruge en blok, så kan jeg bare klikke på den der, eller hvis jeg skal bruge en nugget, så kan jeg bare klikke på den der. Jeg skal ikke craft dem hele tiden. Så det er rigtig fedt. Og det her system her, det er forbundet her nedenunder med den her, det her cable, og det er så forbundet til den controller, der er herover, så det er forbundet til det her system med en external storage fra Refined Storage. Så det er rigtig fedt. Min soldiers er heroppe. Jeg har mine disk drives her, det er dem jeg havde før, og så har jeg lavet en mere, og de er så tomme, fordi jeg troede jeg snart ville løbe tør, men da jeg så lavede det der rum derovre, så var det ikke så vigtigt alligevel at have nogle ekstra, men det er godt at have noget backup her. Herover har jeg lavet en lille maskine, den er sat op midlertidigt, hvor jeg har lavet den her blok hernede, det hedder en, kan vi lige få den, det hedder en lava infused stone, og det er bare hardened stone og en lava bucket. Og hardened stone, det er sådan noget her, der er kogt. Og når du så laver den her og placerer den et eller andet sted, hvis der så er en water source block i nærheden, så bliver den lavet om til obsidian med det samme. Og så har jeg sådan en destructor her for refined storage, som smadrer den der obsidian og putter den ind i systemet i en kasse derovre. Så den her automatiserer min obsidian. Herover, det skal vi nok kigge på i dag, der skulle jeg bruge noget af det her GP power, fordi jeg skulle lave nogle... Jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg skulle lave. Jeg skulle lave et eller andet. og så kan man lave de der watermills og alt sådan noget. Men jeg besluttede mig for at lave en dragon egg mill hernede med et drageæg ovenpå. Og man skulle bare tro, at for at gøre det, så skulle man ind i the end og nakke drage. Men der er faktisk en måde at gøre det uden at gøre det på. Så det kigger vi på lige om lidt. Så har vi vores alloy smelter, sack mills, license supplies. Jeg har min powerbank her, som aldrig nogensinde bliver ændret noget. Her har jeg en auto chisel, så vi kan smide ting ind her, og så kan vi vælge, hvad den skal chisle til, og så kommer det ud herover i stedet for, at jeg skal gøre det en stak ad gangen. Vi har desværre ikke eye chisel med i den her modpack her. Induction smelter. Den her til at oplade min jetpack, men det er ikke nødvendigt, fordi det sker automatisk hele tiden. Fluid transposer og magma crucible til at lave spande med redstone eller enderpearls eller et eller andet. Og så den her til at extract enchantments, hvis jeg skal have enchantments af et item. Okay, det var de her rum herovre, der har jeg sat min enchantment op med mine ting her, som husker alle mine levels og vores enchanter herovre, og ellers er der bare det her, jeg sover. Og de to sidste rum her, dem har jeg ikke gjort noget ved endnu, men de er bare gjort klar til, hvis jeg skulle finde på et eller andet. Så det var lige de ændringer, der er sket nu. Lad os lige prøve at tage ned i kælderen, der har nemlig lavet noget hernede. Når jeg teleporterer ind nu, hvad nu? Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så skadet. Så
da jeg stillede den her og højreklikkede på den, der stod jeg på den blok, hvor den her hopper den er nu. Så når jeg teleporterer ind, så står jeg nede i hopperen, og så skal jeg hoppe ud af den. Det er lidt skægt, men det gør ikke noget. Der er en lille maskine, der laver de der Grains of Infinity. Den her maskine her, det er en quantum, et quantum quarry, og der inde i midten, der er et quantum quarry herinde. Quantum quarry, den er der, og der skal vi bruge, det var det, jeg skulle bruge de her til. Vi skulle lave de her stoneburned, og der skal vi bruge GP power. Og nether stars, så skal vi også have, og det skal jeg nok lige vise jer, hvordan jeg har skaffet. Så skulle vi have endstone, og derfor har vi været i end efter noget af det. Og rundt om den, der skulle vi have nogle af de her end rods, dem kan man craft, men kun hvis du har været i the end, og igen mere det her stoneburned. Og det den gør, det er, at den skaber bare items ud af den blå luft, når den har strøm nok. Og så putter den tingene her ind i. Hold nu op, der er der kommet nogle ting her. Hvorfor har den fået skeleton skull og saplings? Det var underligt noget. Men den står simpelthen og henter alle de her ressourcer bare ud af den blå luft. Og jo mere strøm vi giver den, jo hurtigere gør den det. Lige nu har jeg sat sådan en flux point her, og så har jeg givet den, den kun må få 100 RF per tick. Hvis vi sætter den op til 10.000 for eksempel, så vil vi se, så arbejder den meget hurtigere. Det vil sige, at tingene de dukker op herinde sindssygt hurtigt. Men det drainer også mit system. Jeg har slet ikke strøm nok til det, så jeg satte den bare ned igen, sådan der. Fordi det er ikke så vigtigt, at den gør det hurtigt. Op i min nye base, der har jeg så også sat op, at jeg kan auto-smelte disse ting. Den her kiste her, der tager tingene ned i den her polarizer her, så hvis jeg smider de her ting ind i, sådan. Så bliver det taget herned, hvor det bliver polarized, det vil sige overdoblet. Så bliver det puttet over i den her redstone furnace, begge to fuldt upgraded med speed. Og så putter den det heroppe i, og det kan se, at alt det her, det er noget, der jeg skal have ind i mit system. Så kan jeg bare gøre sådan her, og så smider vi det ind i systemet på den her måde. Boop, og det ryger alle sammen i kasserne der, så det ender ikke på harddisken. Vi har stadigvæk kun 8.000 items. Herover der har jeg en kiste, så hvis jeg skal have smeltet et eller andet, for eksempel hvis jeg skal lave noget glas, så smider det ind i her, så tager den herfra og putter ind i polarizeren, eller ind i redstone furnace, og op i der, og det gør vi ved hjælp af nogle ender IO cables her om bagved. Det har vi set, vi gør mange gange, så det vil jeg ikke lige bruge mere tid på. Men det vil jeg bare lige vise, at jeg har gjort. Til sidst, the skull, der skal jeg lige vise jer, hvordan jeg får fat i det der wither skulls der. Soul sand skal vi også lige have 4 af. Fordi der er noget nemlig her, der hedder weatherproof. De her blokke her. Hvad står der her? Reinforced obsidian. Weatherproof, det er så tredje nederste linje dernede med gråt. Og for at lave dem, der skal vi have Grains of Infinity, som vi har masser af. Obsidian. Og så Dark Iron Bars, som er Dark Steel, og det har jeg også masser af. Så med dem har jeg ned i kælderen. Skal vi hoppe ud af hopperen. Der har jeg herovre lavet sådan en lille weather killer, hvor vi har 3x3 blokke her. Jeg ved ikke, om det her det er nødvendigt, men det virker, så jeg har ikke tænkt mig at pille ved det. Og så har vi en blok hernede, så vi spawner Witherpossen her på. Når han vågner, så står han op med hovedet inde i de her tre blokke af hans tre hoveder. Og han kan ikke flyve op, fordi der er en blok ovenover ham også, som han ikke kan ødelægge. Så hvis vi lige prøver at spawne ham, det bliver lidt højt nu, det må jeg lige leve med. Så skal man spawne ham sådan, så han ligger ned på den der måde. Okay? Og så tager vi lige de der skulls, og så putter vi dem på. Og nu kan I se, når han spawner, så rejser han sig op. Og der, hvor hans fødder er, det er så oven på den blok, hvor du har den ene soul sand. Så når han er klar og springer i luften, bang, så kan han ikke komme ud derinde fra. Men han er helt vildt stor, så han begynder at skyde. Hold da op, det er højt. Hvordan vi skruer lige ned på det her. Sådan. Så begynder han at skyde helt vildt, og det betyder faktisk, at hvis I kigger op i toppen, så gør han skade på sig selv. Fordi han rammer sig selv med de der. Og så kan jeg bare stå her med mit svær og smadre ham. Det tager ikke ret lang tid. Og han kan ikke ramme mig, så det er rigtig smart. Jeg behøver ikke gøre det op i toppen af nether. Det er samme princip, som man kan gøre i toppen af nether. Der er et bestemt sted, man kan gøre det her. Men hvis du spiller den her modpack, så er det her i hvert fald en måde at gøre det på. Og du kan lave den her maskine hvor som helst, du har lyst til. Sådan, og så fik vi vores nether star her. Og det var dem, jeg skulle bruge. Nej, det var ikke bubbles. Vi skal ind i... herind, hvis... Nej, det var også forkert. Jeg kan slet ikke finde ud af det lige nu. Options, sounds, skru lidt op. Sådan der. Og så kan vi spise dem der, og så kan vi putte de her ting ind i vores system. Sådan. Jeg vil lige vise jer, hvordan jeg skaffede den der dragon-tingling der, så jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay. For at lave den her, uden at slå dragen ihjel, der er nogle ting, vi skal gøre. Vi skal bruge drageæg, og så skal vi bruge en drageæg-mill her, for at ikke se jer til at tids. Og for at lave drageægget,
der skal vi crafte de her end crystals, så det er nemt nok. Det er glas, Eye of Ender og en Gas Tears, der har vi nemt nok. Så har vi noget Dragon's Breath, det kan du kun få for dragen. Og så har vi de andre ting her, Nether Stars, det så jeg lige, hvordan vi skaffede. Så de her ting er nemt nok på den her drageånden, så det skal vi ind og skaffe. Selve den egg mill, vi skal bruge, der skal vi bruge det her Stoneburnt, flere Nether Stars. Den her nede, det er bare nogle små ting der, den er ikke svær at lave. Og den her, det er også bare en planke med noget redstone rundt om. Nogle af de der. Men vi skal bruge det der Stoneburnt. Så for at lave det, så tager du Stone Bricks. Sådan. Whoop. Så tager vi lave dem om til Polished Stone, og det putter så ind i en Resonator her. Og den kører på GP Power, og så står den og laver Stoneburnt. Så den måde, vi får fat i Dragon Breath på, og nogle af de andre items der, vi skal bruge, det er, at vi skal simpelthen ind i The End. Og der fløj jeg rundt sammen med nogle Eye of Ender og ledte efter et sted, hvor vi kunne komme til Stronghold med End Entrance. Og den har jeg fundet, og jeg har sat en Waystone op herovre. Så jeg går rundt herinde for at lede efter nogle ting. Det gjorde vi lidt på streamen. Men vi kan simpelthen komme ind i End her. Boop. Og så ender vi herinde sammen med dragen. Men vi skal ikke slå dragen ihjel, fordi det vil vi gerne gøre sammen her på serveren. Så vi skal ikke slås med hende. Hun flyver rundt her. Vi har ikke rørt ved hende overhovedet. Vi skal bare lige lokke hende til at spytte efter os. Så skal vi se, om vi kan få hende til at gøre det. Hallo, Lydia, eller hvad du nu hedder. Kan du ikke lige tænke dig at komme herover? Der er sådan nogle blå krystaller her, og dem tager jeg lige. Mens vi venter på, at hun bliver sur. Sådan. Joink. Vi skal lige have hende til at blive sur på os. Hallo. Jeg ved ikke, om hun har opdaget mig. Jeg er lige her. Du. Se, vi har ikke slået hende ihjel. Så, der kommer en. Det der, det var det, vi skal bruge. Når hun spytter de der efter dig. Så går du herhen med dine glasflasker, og så kan du samle det her op, og så får du Dragon Breath på den her måde. Så har vi gjort det, og så flyver vi så bare væk. Fordi vi skal bruge nogle andre ting. Vi skal bruge nogle Chorus Fruits. Det er det her frugt, som kun vokser i The End. Og når du kommer cirka 1000 blokke væk fra Endøen, så hun følger ikke efter mig. Så når vi kommer cirka 1000 blokke væk fra Endøen, så begynder de andre Endøer at generere herude. Jeg kan se op på kortet, at jeg ikke har været herude før. Der rejste vi lidt tilbage i tiden, det var fantastisk. Og jeg har slået hopper mode til på min jetpack, så jeg falder ikke ned, og I kan se min Y-koordinat er på 168 i højre hjørne. Og op i venstre hjørne kan I se, at min engine står i hopper mode. Så nu er vi næsten ude på 1000, og så burde de her Endøer her, de burde begynde at dukke op. De kommer her. Og der var nogle af opskrifterne, vi skulle bruge. Der skulle vi nemlig bruge noget af det her chorus fruit her. Så kan vi bare gå herind og hente noget af det. Vi skulle bruge den kogte udgave af det til et eller andet, jeg ikke kan huske hvad. Her kan vi få nogle endstone og noget videre. Det herovre, det er Resonant Ender. Det kan du lave. Hvis ikke du har adgang til Ender Pearls, så kan du bruge det her. Men vi har jo en Ender Pearl Farm. Og husk, at hvis I er herinde, så skal I, hvis I skal vokse dem her selv, så skal I huske at tage blomsterne af de her, inden I fælder selve den her, fordi I skal bruge blomsterne her for at vokse dem selv. Så det var det, vi var herinde efter, og så har jeg selvfølgelig også fløjet lidt rundt for at se, om jeg kunne finde en end city. Og så har jeg fanget en shulker i en af de der mob imprisonment tools, der hedder Safarinet i gamle dage. Jeg vil lige se, om jeg ikke kan finde en end city, fordi der er nogle items, der er nogle treasures i den her modpack, du kun kan finde i de der end city. Så det vil jeg lige se, om jeg kan finde. Og så kommer jeg tilbage til jer. Okay, her er en. Lad os lige prøve at se, hvad vi får her. Jeg skal lige starte med at nakke ham her. Sådan. Jeg tror bare, han teleporterer væk. Nu vil han gerne have, at jeg skal svæve. Det gider jeg ikke. Så lad os lige prøve at gå ned og se, om der er noget spændende hernede. Hallo? Du? Hør lige. Nej, du skal ikke teleportere mig. Eller, se. Vi kan tage den der med hjem. Lad os se, hvad vi har herinde i. En dark bow, det er ligegyldigt. Der er en rune fra Britannia, der ved jeg ikke, hvad man skal bruge. To soulvials med shulker, se, det var da dejligt. Der er noget mad, det er altid godt at få noget nyt mad. Sådan, den der, er den svær at lave? Det er bare en dark bow. Nej, den er ikke svær at lave. Det ser vi får herovre. Der fik vi sådan en common mega loot. Og jeg ved ikke, hvad det der er. Black quartz har vi ikke brug for. Vi kan tage noget mere af det der mad med. Og en vibrant, og endnu en rune. Vi tager bare de her ting med. Jeg kunne ikke se, der står hernede, når jeg forsøger at bruge den her, så står der No Wireless Transmitter in Range. Det troede jeg egentlig, der var. Og jeg tror, den kan åbenbart ikke nå herind. Og det troede jeg egentlig, den kunne. Det er mig, der tog fejl. Men min jetpack lavede det ikke op, mens jeg fløj herud. Men det gør den nu. Så der er et eller andet der. Lad os lige prøve at putte... Ja, ja.
De står og råber der. Lad os lige prøve at putte noget af det her herinde i. Vi skal bruge lige dette sekund. Vi skal ikke bruge det her og det der. Jeg tror ikke, vi skal bruge noget af alt det her. Sådan, og den der. Okay. Det er godt at have de her satchels her. Der er masser af plads i dem. Når jeg nu ikke kan sende tingene hjem, ellers så vil jeg bare sende dem hjem. Og så skal vi lige have... Jeg kan tage den der. Den der, og så vil jeg lige se... Fordi i de her store nogen her, der er nogle gange nogle gode kister. Så lad os lige prøve at gå ind og se, om der er nogle gode kister herinde. Som sagt, så er der nogle ting, du kun kan finde herinde. Void Crystal, så slipper jeg for at lade. Der var et pet. Noget mere mad. Mere mad. Beetroot Seeds, dem har vi. Soul Vials, dem kan jeg godt tage. Dem vil jeg gerne have. Hvad er det? Chisel Pit Bag og en Eye Patch, den har vi på allerede. Jeg ved faktisk ikke, om de kan ramme mig, når jeg nu har det her, den her jetpack og det her flight her. Så... Var der noget herover måske? Lad os lige se, om der var en kiste. Der er ingenting i det her rum. Jeg tog også nogle af de her blokke med hjem. Dem her og dem her. Så har vi fået nogle af dem i vores inventory. Så hvis jeg skal bruge dem til et eller andet, så kan jeg bruge dem. Jeg tror ikke, der er mere lige nu. Vi var inde i toppen på den der. Det kan være, jeg tror ikke, der er noget i toppen af den der. Måske herover. Vi kan lige tage et hurtigt kig. Og så skal vi hjem igen og prøve at lave den der dragon mad. Er der noget herinde? Lad mig lige komme ind. Okay, sådan. Der er ikke nogen kiste at sætte ud til. Nej, den går bare herover, og så går den over til den anden side. Er der noget herover? Nej, det ser det ikke ud til. Så nu har vi fået de ting, vi skulle have ind efter. Så kan vi bare rejse hjem igen. Ny base. Og så skal den loade, åbenbart. Det tog længere tid, end det plejer. Kasser. Nu kan jeg bruge den her, så kan jeg bare smide de her ting ind i, som vi har fundet. Sådan. Og de ting, der er i den her, det gør jeg bare bagefter. Men nu har vi så de der ting, og det vil sige, at vi kan crafte den her. De der end crystals der, de er rimelig nemme at crafte, som vi så tidligere. Det er glas og gas til os, og det der, så dem laver vi to af. Det er også dem, du bruger til at respawn dragen. Og så har vi sådan set det, der skal bruges her. Vi mangler lige en mere netherstar, men det er bare gået ned og skaffe den. Og det her, der har vi sådan set også det hele. Vi mangler lige at lave en af dem der. Bup, bup. Og så mangler vi en netherstar mere. Så jeg skal lige så tre wither seal, så kan vi gøre det der. Her det er højt, jeg beklager. Nu fik vi tre netherstars, så kan vi lige hoppe hjem. Det er egentlig ikke nødvendigt. Jeg plejer at løbe tilbage her til for at crafte tingene, fordi det er jeg vant til. Men det er jo ikke nødvendigt, hvad har den der, der kan nå hele verden rundt. Så nu burde vi have nok til at lave det her. Et drageæg, så vi kan simpelthen crafte dem. Det er rigtig fedt. Og den her havde jeg lige hentet. Jeg synes, det lige jeg havde hentet ekstra af de der. Jeg har en anden star herinde. Jeg har noget, der hedder North Star, jeg fandt på et tidspunkt. Den her. Jeg tror, den fungerer sammen med, ja. Det er bare en renamed Nether Star. I kan se, hvis den øverste linje under det hvide tekst, der står stadigvæk, at det er Nether Star. Den er bare en renamed. Jeg fik den fra en fra sådan en af de der lucky kasser der. Hvad hedder de? Chance Cubes. Så kan vi tage dem her. Så kan vi stille den her. Hvis I kigger nu nederst i de to linjer, der er i bunden dernede, der står Power Generating 500. Og Grid Power, der bruger vi 438 ud af 500. Jeg ved ikke lige, hvad der bruger det der 438. Der er en maskine et eller andet sted, der bruger det. Det gør ikke noget. Så kan vi sætte den her, og sætte et æg ovenpå. Boop. Og nu har vi så 750. Det ser ud som om, at den går ned. Jeg vidste ikke, at den gik ned, at vi får 25% efficiency loss. Måske fordi, at vi har to af dem. Jeg ved ikke, om det er fordi, de er ved siden af hinanden måske. Nu skal vi have den der væk. Så skal vi lige have sådan der. Okay, godt. Og så skal vi lige reparere hullet, vi har lavet. Og så skal vi have de her tilbage. Er det fordi, de rører ved hinanden, hvis jeg sætter den et andet sted? Gør den det så stadig, hvis vi prøver at sætte den herover? Ej, der er stadigvæk efficiency loss. Du kan ikke bare blive ved med at lave dem og få 500 hver gang, det troede jeg. Men vi har stadigvæk 750 grid power lige nu, og det er rigtig meget. Så det var helt vildt fedt. Og det, I kan se den her måde at gøre det på, det er rimelig nemt. Jeg vidste ikke engang, at man kunne crafte et drageæg, det er rigtig fedt. Fra de der withers, der vi slået ihjel, der får vi de her rips of the wither. Og dem kan vi bruge til at lave noget armor, som er rigtig godt. I kan prøve at se, i forhold til diamond, hvis vi tager diamond leggings, eller så chestplace den her, 15 og 11 med blå tekst der i midten. 15 og 11, og så lad os prøve at sige...
chests, diamonds. Den har 3 og 8, og den her den har 15 og 11, så det er meget bedre armor. Men du skal have, for at få det, der står med gul oppe i toppen her, full set gives you strength, fire resistance og resistance. For at få det, så skal du have et helt set på, og hvis vi tager et helt set på, så kan vi ikke bruge vores jetpack. Så det er først, når vi får sådan en flyvering. Men ellers så burde vi vel egentlig kunne, vi kan lave nogle sko. Lad os prøve at se, hvor gode skoene de er. Lad os prøve at se. Vi kan bare prøve at lave dem. 15 og 6 giver de. Og hvad har dem, vi har på her? De giver 2 og 3. Lad os prøve at se noget på... Ej, jeg får ikke flere hernede i bunden. Jeg får ikke flere af de der... jeg får ikke flere af de der armer, dem så dernede. Hov, nu kommer jeg til at slå den der til. Men de burde være bedre. Så skal jeg så bare have taget de enchants, jeg har her på, over på den her. Det kan vi jo gøre herover. Sidder vores støvler ind i her. Og så får vi de enchants, der er her på. Dem tager den af. Og det eneste, det her, det koster, det er strøm og XP. Og så kan vi gå herover og tage de her støvler. Boop. Og så skal vi lige have noget XP her. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal bruge. Vi tager lige... Det er ikke der, vi gør det her. Og så kan vi putte... Så røg min anvil. Vi kan lave en ny... Kan vi egentlig lave en... kan lave en dark steel anvil, mener jeg. Det har vi ikke nok til. Så laver vi en almindelig anvil. Slide det... Nej, vi skal ikke have en damaged anvil. Vi skal have en almindelig anvil. En dark steel anvil, den har... I stedet for en almindelig anvil, den har 32 uses. Altså før den går i stykker. Så jeg tror, en dark steel, den har 512 eller sådan noget. Så jeg tror, vi kan lave sådan en i stedet for. Så vi putter bare lige de her ting på. Og så burde de sådan set være bedre. Se, lad os prøve at se, hvor meget det giver, hvis vi tager alt det her af. De giver 3 hernede kun. Det forstår jeg ikke. Unbreaking feather. When unfeed 15 armor toughness. Jeg ved ikke. Så... Men det er i hvert fald en upgrade til det andet der. Så lad os lige putte de der derinde i. Clear den der. Og så tror jeg, det er det. Vi skal have lavet om herinde. Jeg skal finde på noget andet og gøre herinde. Jeg kan ikke lide det her. Det er en forbedring over, at det hele det bare var gråt. Men jeg er stadigvæk ikke vild med det. Så nu må vi se, vi finder ud af. Hvis I har nogle idéer, så kom gerne med dem. Jeg vil stoppe for i dag. Det var det. Vi craftede ikke ret meget i dag. Vi lavede ikke så meget. Men jeg fik vist jer, hvordan I skulle lave det der... GP Power, hvis I har brug for det. Rigtig meget af det. Og rimelig nemt, som I kan se, så behøver I ikke slås med dragen for at få det. Og I behøver ikke at hugge det drageæg, der er inde i det andet. I kan bare crafte det selv. Så jeg vil smutte. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv og alle dine venner. Og så ses vi næste gang. Hej hej.